Velkommen til Børnepartiet. Hvis du bliver nervøs, så siger ja, så siger jeg, at vi tager bare til, så hjælper du mig lidt igennem. Jo, men det skal jeg nok. Det er godt. Er du klar, Joachim? Jeg er totalt klar. Er helt klar? Ja, det er jeg. Tjekke? Det er perfekt. Det er fantastisk. Du er faktisk den, der bestemmer. Kan man ikke godt sige det? Jo, jeg bestemmer rigtig meget. Gør du det? Også derhjemme? Også derhjemme, ja. Gør du det? Ja. Bestemmer du lige så meget derhjemme som over hele Danmark? Ja. Gør du det? Ja. Ej, det er fedt, mand. Men altså, jeg har også 2 børn, og dem skal man også lytte til. Kan man godt komme hjem og så sige sådan, jeg bestemmer over Danmark, Nej, så bestemmer det også kan over man jer. ikke. Det må man ikke. Det gider de ikke at høre på. Gør det ikke det? Nej, det gider de ikke. Den har de fanget? Ja, de gider ikke have nogen statsminister inden for hjemmets 4 vægge. Der skal jeg bare være mor. Men altså, som mor kan man også godt bestemme nogle ting. Ja, okay. Ja. Men også, jeg kom til at tænke på, at du møder også ret mange seje mennesker. Det gør jeg. Og dronningen har du også mødt mange Det har jeg mødt mange gange, ja. Er I homies, eller sådan venner? Ikke sådan totalt homies, Okay. men altså, vi taler jo rigtig meget sammen og arbejder meget sammen. Er I venner på Facebook? Nej, det er vi ikke. Ikke endnu? Nej, det er vi ikke. Hvem skal spørge? Det er dig, der skal spørge hende, ikke? Prøv at høre, vi kan jo ikke, der er jo nogle kameramænd, men der er altså også nogle inde i det her studie, som er sådan nogle James Bond-typer. Det er dine livvagter. Ja. Altså, er det nødvendigt med livvagter? Det håber jeg ikke, det er, men det er jo sådan, det er, når man er statsminister i Danmark, så er man også livvagter. Følger de det så hele tiden? Hele tiden, ja. Men altså, så kommer jeg bare til at tænke på, når du sidder derhjemme fredag aften, for eksempel, og skal se et program med mig, for eksempel. Ja, for eksempel. For eksempel. Ja. Hvad, altså, sidder de så ved siden af? Nej, det gør de Gør ikke. Nej. De er jo ikke med inde i huset på den måde. Er de ikke det? Nej, det er ikke sådan, de sidder og kigger på mig, når jeg sover. Okay. Men så tænker jeg på, for eksempel, kunne du godt nogle gange lige viske sådan, jeg har en hemmelig mission, og så lige sende den ned i Netto efter 2 poser slik? Nej, det kunne jeg ikke gøre. Hvad med sådan noget rengøring, for eksempel? Hvis de alligevel går og krydder den lidt. Altså, de laver ikke noget lige nu, for eksempel. Nej, det må rengøringen må jeg også klare selv. Men altså, Og du er madlavning. statsminister, der må der være nogen fordel, udover at du må bestemme. Så må du Ikke rigtigt. Altså, nej, jeg skal også lave mad og gøre rent og alle mulige ting. Så du laver faktisk det, alle mulige andre mennesker også gør? Ja, Ligesom mig? ja, det gør jeg.